Nye historier af Storm P. fra 1947. Skjult i busken. En sandfærdig løgnehistorie. Lidt efter lidt opstod den ejendommelige idé, at jeg ville have fuldskæg. Altså lod jeg være med at barbere mig i 4 dage, men så skulle jeg til selskab, og det gik ikke at møde op med de stubbe. Altså af med dem. Men dagen efter skulle stubbene have lov til uhindret at gro igen. Kalenderen var blank, der var ingen invitationer i en uoverskuelig fremtid. Det gik storartet. I mange dage udholdt jeg tappert en infernalsk kløen. Jeg krassede og krassede, men var sammenbidt fortrolig med hele forløbet. Så jeg mig i spejlet, skyndte jeg mig væk. Det så forfærdeligt ud. Jeg lignede en tramp på vej op gennem Colorado en fugtig oktoberaften. Skritch, skratch, sagde det hen ad flippen, når jeg drejede mit skønne Apollon-hoved. Men jeg var nu i en tilstand af stædighed, som intet kunne rokke. I 2 uger havde jeg ikke været uden for en dør. Jeg gik omkring og halede i stubbene for om muligt at fremskynde væksten, men det gik kun langsomt fremad. En morgen bragte posten mig et brev, en elegant konvolut med en skrift, som jeg ikke kendte. Nu måtte skægget af. Det var da ærgerligt. Jeg åbnede konvolutten. Selvfølgelig var det en indbydelse, men nej dog, hvor var jeg heldig. Det var en indbydelse fra hertugen og hertuginden af Dovrefjeld om deltagelse i et maskebal førstkommende lørdag i palæet. Men var det muligt at skjule skægstubbene? Var det muligt at finde et kostume, som passede til dem og omvendt? Hele dagen gik med at spekulere over dette problem. Ah, nu havde jeg det. Tramp, selvfølgelig. En fantastisk vagabond, som Storm P. tegner dem. Jeg halede noget gammelt tøj frem. Efterhånden havde man jo en del af den slags. Og jeg havde snart komponeret et storartet kostume. Hullet og lappet i alle ender og kanter. Jeg prøvede det foran spejlet. Det var superbt. Nu kan lidt rødt på næsen og en gammel hullet hat. Nu kun lidt rødt på næsen og en gammel hullet hat. Så var figuren fuldendt. Aftenen kom. Jeg ringede efter en bil og gik ned. Chaufføren stirrede på mig og kløede sig i nakken, da jeg nævnede den fornemme adresse. Men jeg satte ham ind i situationen, og med meget lystighed startede han, og snart holdt vi ved palæet. Maskeballet var allerede begyndt. En skare fantastiske skikkelser bevægede sig som groteske drømmeskikkelser forbi mig. Spanske grander, tyrefægtere, pjavretter og pjaretter. Klovner og riddere og mystiske diabolske dominoer. Ja, sågar en Napoleon og en kejser uden klæder. Jeg var, så vidt jeg kunne se, den eneste vulgære person i dette brogede selskab. Der blev båret champagne rundt, og stemningen var virkelig joyeux. Måske endda noget galliard. Senere blev der båret cocktails rundt, en fortræffelig idé lige efter champagnen. Mine kære værter, hertugen og hertuginden, morede sig højlydt over mit kostume og præsenterede mig for Madame de Cotelette, den berømte forfatterinde, hvis hobby var at spille mundharmonika og samle på hestesko. Den skønne trak i mine skægstubbe og vinede. Oh mon Dieu, grande chine, véritable, véritable. Jeg grinede, fjollede og blev revet bort fra denne hyggelige konversation af 2 af en bande sigøjnere, som bortførte mig til en sildeanretning med snapse. Alt sammen lige tilpas efter champagnen og cocktailen. Og men sanden om ikke der blev båret pilsner om. Nu var festen et fyrværkeri af løjer.
Der var ingen tvivl om, at det var skægstubbene, som gav mig den store succes. Jeg morede mig storartet. Flere gange så jeg Napoleon gemme sig bag en portière for at hvile armene. En herre med en vældig krøllet paryk og et kæmpemæssigt overskæg havde jeg stærkt mistænkt for at skulle forestille Mark Twain. Eller muligvis Paderewski. Men da jeg spurgte ham, sagde han med et fjollet blik. Nej, jeg forestiller rent surrealistisk høet af bjerget. Således var der flere, man tog fejl af. En ældre dame med bakkenbarter i trikot og sivsko forestillede restriktionerne, men blev antaget for at være Ophelia i færd med at klæde sig om bag Kronborgs bastioner. En herre iført pyjamas havde gjort sig den ulejlighed at sværte sig sort i ansigtet. Han gik hele aftenen og rystede på hovedet. Jeg antog, at han fremstillede et kongresmedlem. Men nej, han var simpelthen et billede af de dårlige tider, sagde han. Som man ser, var der lagt meget dybsindig symbolik i karaktererne. Så min vagabondtype virkede helt forfriskende og naturlig i dette selskab. Og det var skægget skyld. Det udviklede sig dog til at blive en herlig aften. Der var optræden af en russisk ballet, som dansede træskovalsen af en søndag på Amager. En svær dame med høje skuldre sang arier som en bortfløjet kanariefugl på en tagryg. En lille tysk herre, tynget af ordner, forsøgte at stå på hovedet på flylet, men blev blidt og venligt fjernet og lagt i seng, fuldt påklædt, iført pels og sydvest. Og således fremdeles mange pudsige optrin afløste hinanden, men efterhånden æbbede dog lystigheden ud. Flere og flere rullede bort i lydløse automobiler, og til sidst stod jeg på den øde gade. Ikke en vogn var i øjne. Nå ja, man var jo en smule hed i hovedet, og det var egentlig en god idé at spacere hjem i den friske natteluft. Altså vandrede jeg afsted. En enlig stjerne viste sig højt oppe i mørket, men snart var den borte, og jeg var ganske ene med den kulsorte nat. Til dagen var endnu ikke ved at bryde frem. Alt var stille, og fortovet vådt efter regn. Højt oppe fra et hus skinnede pludselig et stærkt lys fra et vindue. Så blev det straks efter slukket. Nogle skridt derfra var fire mænd i gang med at fjerne dørene fra en bank. To politibetjente så interesseret til. Parat til at skride ind, hvis mændene skulle køre derfra uden cykellygte. På et lille torv, jeg passerede ved en fejltagelse, gik et spøgelse bagefter en ung pige og sagde, Buh, nu tager jeg dig. Gud gør du ej, Valde, grinede pigebarnet og tændte sig en cigaret. Morgenen begyndte så småt at mumle i krogene. Hister her en enlig vandrer, en cykel, en lastvogn og så videre. Endelig var jeg hjemme. Home sweet home. Og nu begyndte en historie, som er ganske utrolig, om den havde været sandfærdig. Men heldigvis er den til en vis grad en fiktion. Men også kun til en vis grad. Jeg åbnede havelågen og stod nu og småraslede med nøglerne. Næppe havde jeg fået døren åbnet, da en hånd med et jerngreb tog mig i nakken. Det var en ung politibetjent. Han stirrede op og ned af mig med sin nærgående lommelampe, og det hele endte på stationen, i det en udrykningsvogn, to ambulancer og seks sprøjter, foruden en afdeling marinesoldater samt Rebslagernes sangforening med dirigent, ankom. Og alt dette var skæggets skyld. Og så det, at jeg vovede at sige vittigheder midt om natten i bælgragende mørke, lige op i næsen på Christian den 5. danske lov samt
politivedtægt. Jeg havde skinnet imod mig, men jeg besluttede at spille komedien helt ud til sidste akt, før jeg lagde masken. Sagen kom for retten, alle talte i munden på hverandre, hvad jeg sagde til mit forsvar blev mødt med kolde omslag. Så tabte jeg tålmodigheden, den eneste ting, som aldrig indleveres på hittegodskontoret, og indviklede mig med vilje i latterlige modsigelser, gamle anekdoter og atomteorier. Jeg havde fået en glimrende idé. Hvis jeg nemlig blev ved på denne måde at vildlede domstolene, ville jeg blive holdt indespærret i længere tid, og i den tid kunne skægget få fred til at udvikle sig. Det lykkedes mig også ved meget hokus pokus at få sagen halet ud i adskillige måneder, og da jeg endelig som frikendt slap ud, havde jeg det mægtigste skæg, man kunne ønske sig. Jeg går med det endnu og lever skjult i busken, fjernt fra denne verdens ondskab.